Så, god onsdag. Der er super flot vejr. Min baglygte faldt der nede ved livet, faldt min baglygte der bagpå. Så jeg vil lige, der mangler en skrue også, men jeg har sådan alle mulige rester. Alle mulige gamle, jeg har sådan en pose herinde. Jeg har sådan en pose der med alle mulige defekte baglygter gennem årene, jeg gemte dem her. Der sidder jo skruer i mange af dem, så jeg tager noget med ned. Om jeg kan få sat den på igen, ellers så må jeg jo til cykelænderne. Det købes sådan nogle gamle. Jeg kan selvfølgelig også noget her, men det er så en forlygt, tror jeg. Problemet er, at jeg er dårlig til værktøj, når jeg fumler rundt. Så jeg lige dokket mit skib der i online. Nu stopper video nu klokken 11:30 nu. Så det er rigtig fint vejr og regner ikke derude, så, det, og så vil jeg lige trække min cykel ud, så den kan stå ude for i solen op ad, lidt putten op ad et eller andet. Så jeg kan ikke stå og optage video ude for her. Så har jeg to forskellige skruetrækker med, så jeg kan få noget af det på der. Så det vil jeg lige gøre nu. Så kunne jeg også lige med to billige kroner. Så, så har jeg betalt husleje og regninger så. Jeg har 3.000 til min varmeregning, så det er super godt, jo. Jeg har sgu betalt 1.400 kroner i afdrag. Den her sokker, det står på minimum af 4 måneder, men den hopper ned på 3 måneder i eller anden grund. Sender minimum af 4, men den ryger ned på 3 hele tiden. Så den står på 3 gange 1.400. Og det er sat op til 20 måneder, så skal jeg betale lidt over 200 i stedet for 1.400, så jeg har fået 1.100 ekstra. Så jeg vil så stoppe det der lige nu, fordi det er vigtigt for mig og sådan ting. Så jeg må lige gå ned og kigge på det, om jeg kan få den farve.